Hej og velkommen til den her video. Det er ikke ligefrem det mest prægtige fiskeri, jeg har haft det her på det sidste. Jeg har haft 7-0 ture i streg i putten, og nu tænkte jeg, at nu vil jeg altså tage ud på i fjorden for at prøve lykken. Jeg startede ud tæt ved Eisingholm. Efter noget tid, der gik faktisk lang tid, der fik jeg faktisk en rigtig fin havørred på omkring de 38-39, vi havde skyde på. Der fiskede noget tid, og derefter der søgte jeg på nettet, om der var andre gode fiskepladser. Og der var faktisk rigtig mange fiskepladser her i Limfjorden, kan jeg se. Og jeg valgte at køre et andet sted hen. Og det var faktisk også et rigtig fint sted, men jeg valgte faktisk at køre igen. Fordi at, ikke at det var plads der til, men jeg kunne se, at der enten var noget garn eller nogle roser derude. Nu kunne jeg ikke lige huske reglerne, hvad afstand det er, om det er 50 meter, 70 meter. Hvis nu du ved det, så kan du skrive det ned i kommentarfeltet, så er jeg ikke i tvivl næste gang i hvert fald. Men jeg valgte at køre derfra, og så en time videre her til hvor jeg er nu. Vi er i Indre Limfjord, kan man sige. Eller Skivefjord. Og det er faktisk en rigtig fin plads, det her. Ellers så vil jeg lave en lille videomontage med nogle clips her. Det er ikke det mest prangende fiskeri, jeg har haft gang i, men jeg fisker dog. Jeg vil sige til jer, der er derude, og dem, der følger med. Selvom man har en masse nulture, så skal man ikke give op. På et eller andet tidspunkt, så knækker man koden, og så fanger man sgu fisk igen. Hvis man ligesom tænker efter den 10. nultur, det her fiskeri gider ikke mere. Det er simpelthen for lidt erklæring. Altså, jeg har da tænkt tanken, men jeg ved også godt, at på et eller andet tidspunkt, så vinder det hele. Og det gør det forhåbentlig også for mig på et eller andet tidspunkt. Ellers så vil jeg sige tak, fordi du nu kigger med på den her lille kort video. Og indtil næste gang, så knækker brækket ud. Fedt, mand. Det er det, vi har kørt efter. Tak.